Altså, Lene siger, at det er i bedring. Er det rigtigt? Ja, hendes sygdom er blevet meget, meget bedre. Så ja, altså jeg kender ikke lige den tekniske betegnelse for det. Nej, men de der underartede celler, tror jeg det hedder. Ja, de her kræftceller der. Ja, kræftcellerne, ja. De er også blevet meget bedre. De har fået mere kontrol over dem eller andet. Jeg ved det ikke helt, men hun har i hvert fald bedre. Ej, det var godt at høre. Ja, det var det godt at høre. Det er rigtig rart. Ja. Men altså fortæl, hvordan har det så gået på skolen, mens jeg var væk? Men prøv lige at høre, Jens. Han plejer altid at sige godmorgen. Tror du ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Tror du ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, han siger god eftermiddag. Okay. Det vil jeg sige. Vi kan se, hvad der sker. Jeg siger, han siger godmorgen. Jamen, jeg siger, han siger god eftermiddag. Ja, okay. Okay, vi ser, hvad det er. Ja, vi ser. Men prøv lige at høre, Jens. Hvordan har din familie egentlig haft det med det? Altså med din mor? Altså, det er jo selvfølgelig ikke sjovt. Og min lillebror, han er ret påvirket af det, så han er meget hos hende. Ja. Så ja, jeg håber i hvert fald, at det bliver godt. Ja. Så, men min lillebror, han er helt klart mest modtaget af det. Ja, selvfølgelig. Det er jo opforstået. Ja. Morgen. Ja, vi skal i gang. Vi fører lige noget protokol. Allerførst. Og Jens, dejligt at se dig igen. Jo, tak. Ja, vi skal i gang. Noget nær, hvor vi var sidst. Det er fandme et godt billede, det her. Nå ja, det der gamle billede? Ja. Ja, det var fandme sjovt. Jeg kan huske, det var tilbage i 2. klasse. Det var, da vi kom hjem fra skole, da din mor, hun lavede pandekager til os, skal jeg huske. Ja, det tror jeg, det var. Ja. Nej, jeg savner de gamle tider. Ja. Det er Patrick. Nå, hej Christian. Hvad så? Du får ham lige. Det er din lillebror. Ja, hallo? Hvad så, Christian? Christian, hvad er det, du siger? Jamen Christian, det kan jo ikke passe. Jamen, det kan jo ikke passe. Jamen det sagde hun var i bedring. Er du sikker? Okay, vi ses. Patrick, har du tid et øjeblik? Sid lidt ned en gang. Jo. Ja. Nå, hvad så? Ja. I sidste uge, der tog Jens hjem. Ja. Og det er fordi, hans mor har jo haft kræft. Og her i morges, der talte jeg med Jensens morfar. Der er sket det, at Jensens mor er død i nat. Så det betyder jo, at det betyder i hvert fald, Kommer han så tilbage, eller? Altså, Jens kommer ikke tilbage. Ikke foreløbig. Det kan vi altså ikke. Det tror jeg ikke, vi skal regne med. Ja.